Hej og velkommen til det her kattespil-agt noget. Og hvis I gerne vil se mere af det, så husk at give en stor, stor like til videoen. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Men i hvert fald, jeg lavede en giveaway. Den er slut. Og jeg har også lavet en video med, hvem der var venner. Og det var Mads Kæmpe, tror jeg nok, han hedder. Og tillykke med ham igen. Og som sagt, så prøver jeg stadig min telefon til at optage det her, som den starter endnu. Virkelig irriterende. Og jeg har også ondt i halsen, så jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at sige og sådan noget. Men jeg har simpelthen haft for mange sygedage og sådan noget, og så slet ikke lavet nogle gameplay og sådan noget, og det pisser mig voldsomt af. Nu skal det være nu, så lad os gå i gang. pis. Nå, jeg skal gå over til dig. Like space cat from outer space or a flat union let I kept going to pick. Se hans øjne. Se hans er genial. Nå, lad os se. Vi skal over og snakke med nogle katte og sådan noget, før vi tager sted. Nå, jeg tror ikke, der er mere, måske. Jo, det var der. Okay. Den siger bare det samme. Og den har vi set i den sidste episode. Jeg troede faktisk ikke, det var pigen. Tror ikke, der er noget her, eller hvad? Kan jeg gå ind der? Do not disturb my home. Så, sniff. This will get to go on the way. You lucky, you still earn some cash by hunting. Okay. Ja, godt. Og så skal jeg så op og snakke med ham der. Jeg kan undskyld. Jeg skal nok... Okay. Kan jeg så skifte karakter måske? Fordi han er jo lidt for pinlig til at snakke med ham. Okay, lad os snakke med ham, da vi skal hen og finde nogle banditter, åbenbart. Okay, tak.
nu ved vi, hvad vi skal. Jeg får redigeret rigtig, rigtig meget væk, fordi det, jeg har gået rundt i rigtig, rigtig 10 minutter, uden at vide, hvad jeg skal. Fordi jeg er rigtig, rigtig dårlig til engelsk og sådan noget. Og det har jeg også sagt sindssygt mange gange igennem den her video. Okay, nu ved jeg så ikke, om jeg går rigtig vej, altså. Når er det ikke op? Nå ja, jeg gik også herind. Den skal I lige se. Den er simpelthen så grinet. Øj. En sutsko! Hvor det åndssvagt. Jeg elsker det her. Altså, et eller andet sted, så kan jeg faktisk godt lide spillet. Der er virkelig god humor i. Jeg synes, de har brugt rigtig, rigtig meget. Okay. Den lader mig huske at save. Okay, tak for det. Vi skal dræbe de her mus, tror jeg. Det kan man sgu da ikke. De bevæger sig alt for hurtigt. Tak. Kom med din lille dumme mus. Kom nu her! Kom nu her, din! Tak. Åh oh, nej! Grønne konge! No! The Red King! Oh my god, hvad er det? Hvor er det åndssvagt. Okay, men... Det er så åndssvagt, det er. Au, au. Åh, oh, okay. Den skød tre gange, det havde jeg ikke lige set. Splat. Åh, oh, hvor er det åndssvagt. Ej. Jeg troede, det var det. Men der er noget grønt her. Det kan jeg ikke lige se, hvad er. Nå, vi fik ovnerne. Nom nom nom, pip pip pip. Åh, oh, tak. Healing. Ja, var det godt.
Farvel. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne lige gå rundt og lige kigge, om der er noget specielt i banen. Problemet er, at jeg ved ikke, hvor længe jeg kommer til at fortsætte den her serie, fordi jeg synes, det er en godt spil. Jeg synes bestemt, at hvis folk godt kan lide at læse engelsk og sådan noget, så skal man absolut prøve det her. Det er virkelig sjovt. Hvorfor med dig? Nu skal jeg vise noget hernede, som jeg håber på, I kan hjælpe mig med. Hende der. Jeg kan simpelthen ikke... Mulan. Åh, goddamn. Mulan. Mulan hedder hun. Jeg sad og snakkede om det før. Det ved I jo selvfølgelig. Og det er sådan noget der, som jeg elsker, at de har proppet ind, og man sidder... hvor har jeg set hende fra? Mulan! Og der er simpelthen så mange af dem. Det er helt vildt. Og så har jeg været inde i forskellige huse og sådan noget, hvor jeg snakkede med dem. Og det er genialt. Det er simpelthen så sjovt. Men jeg kan bare ikke lige finde de der banditter. Kan jeg kæmpe mod dig? Smed? Hvad kan jeg der? Måske kan jeg en anden speciel. Kan jeg købe noget våben? Wow, det har jeg ikke råd til. Hvem du? Alt for dyrt. Det har jeg ikke råd til. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal købe de her forskellige ting. Og jeg ved slet ikke, hvor den der mafia er henne. Hov. Yes, business. Der var de måske. Kom nu, det er banditterne, din fjols. Kom nu. Fuck. Fuck, jeg troede, jeg havde været liv. Hvorfor gav du den til ham? Det var... Okay, lad os se, om vi kan vinde stadig. Jeg troede... Hun lavede det der blå ring. Jeg troede, at... Jeg er sikker på, at vi nok skal vinde alligevel. Så det er meget usikkert. Men det er selvfølgelig, at jeg skal kæmpe mod den der kat igen. Jeg taber, det er 100%. Jeg vil gerne også se, hvor man havner, når man dør, altså. Jeg vil gerne se, hvad der sker, når man dør. I hvert fald. Det ved jeg nemlig ikke noget af. Det gør jeg lige om lidt. Okay, det er meget godt lavet. De ændrer kostymer og sådan noget, når man mister tøjet, når man mister liv og sådan noget. Det er sjovt. What?
du. Okay, hvad sker der? Oh my god, jeg skal starte forfra. Okay. Jeg skal nok redigere det her væk, så jeg ikke skal se den her musikkamp igen. Okay, nu ved jeg ikke lige, hvad det der er for noget. Okay, vi prøver lige det der igen, og så tager vi pengene, fordi han var dum. Jeg har brug for penge. Jeg har masser af penge. Jeg vil gerne være en bad kitty. Bad kitty. Sådan der. Så fik vi 50. Nu skal jeg skal finde ud af, hvordan man får... Nå, der er Harry Potter jo! Jeg ved bare ikke lige, hvordan jeg... Okay, tak. Jeg har et problem, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvor det er, jeg får liv. Godt, lad os se. Kom så, kom så, skad. En hel masse. Det var værd at være bedre end sidste gang. Helt det selv. Wow! Okay, det havde jeg ikke lige set. Det ville skade så meget. Kom da. Edderbakke, pas på. Du mister edderbakke meget. Okay. Åh, du skader meget. What the fuck? Jeg er straight up død, man! Oh, wow! Okay. Jeg vil lige se. Item, weapons... Okay, så jeg kan trykke. Okay, men jeg synes ikke, at det jeg kunne gøre min, jeg synes ikke, at jeg kan gøre min person bedre. Lad mig lige se.
Så kan jeg også lige se, hvordan det ser ud her. Okay, optimere, det kan man også. Fedt. Nå, men det finder jeg ud af til næste gang, forhåbentlig. Men jeg vil være til at sige tusind tak, fordi I så med. Jeg ved godt, jeg ikke fik lavet ret meget i denne her episode. Jeg sad fast. Det er ret irriterende faktisk. Så jeg vil være til at sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses til næste video. Om det bliver det her, eller om noget helt andet, det finder vi ud af. Så farvel. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. No. She messed with the temperature. Hormones.